Jamen, så er det en aftale. Det er faktisk den største og længste kontrakt, vi nogensinde har lavet. Så det her, det er noget, vi virkelig tror på. Egentlig, så er der bare det obligatoriske lægetjek tilbage nu. Men det burde da være en formsag for sådan en stor, stærk fyr som dig. Hold da kæft! Du er godt nok godt skruet sammen. Alt er godt. Hop du bare ud og træn med de andre. Det ser godt nok skarp ud om dig. Ja, det er en voldsom fysik, altså. De der ben der, jeg har godt aldrig set noget lignende. Det kunne virkelig være fedt, hvis han spillede hårdt, så han kunne det ikke det? Oh, det må godt nok være vildt. Har I set noget lignende? Det er jo lige, hvad vi har brug for. Han har en helt fantastisk fysik og en super bevægelighed. Prøv lige at mærke til den her skudafvikling. Den er jo helt fantastisk. Det er et skud af dimensioner. Men lad du være med at filme os. Film vores stjerne i stedet for pokker.